velkommen til den her video. I dag skal jeg til stemme, så ja. Vi ses, når jeg har spist morgenmad. Nu har jeg fået tøj på. Så ja, nu børster jeg lige tænder. Vi ses, når jeg børster tænder. Så nu har jeg fået børstet tænder. Så vi ses, når jeg har fået lavet mit hår. Så nu har jeg fået sat mit hår. Jeg sætter også lige et billede ind. Ja, så I kan se mit hår. Ja. Vi ses nede på rideskolen. Så fandt jeg lige ud af, jeg har fået lavet sådan en flot knold, men så kunne jeg ikke have min ridehjelm på. Så når jeg lige redigerer videoen, så viser jeg et billede af det første. Det første, det her det er det andet. Jeg sætter et billede derind, hvor I kan se mit gamle. Men ja, som jeg sagde, vi ses op på rideskolen. I stallen, og så kan I se fine Agnes. Undskyld, fordi min jakke er sådan noget. Smagte det æble godt, eller hvad? Den anden jakke, hvad hedder det? Vil du filme den? Ja. Ej, må jeg lige se, hvis den anden jakke er blevet, hvad hedder det? Ellen ser god. Jeg skal have den færdig. Så derfor ved du det. Hej, Mikkel. Det er i orden. Godt. Så ja, nu er jeg bare kommet ned i stallen. Og hun er i gang med at få lavet rosenknopper. Prøv til at gå. Hvad siger den her? Ej, min ting. Ej, sorry for min jakke var lige Det er skide flot. Nej, Udenfor, så har vi glemt at tage den med hjem. Den er bare helt våd. Er det noget nyt, når der er kommet på herinde? Vi ses, når jeg rider. Eller nu så. Tag det. Stop that play. Kan lige telefonen. Han skal det på. Så nu skal den op. Ej, jeg laver du videoen. Ja. Slå af. Rolig. Og det tager det. Skal den op, for ellers så går han, så løber han, og så falder du af og sådan noget. Ved du det? Så. Er det fint bare, eller det? Det ved jeg ikke. Bare har fået den anden i. Hvad synes du? Må jeg prøve lige at tage dem ud? Nej. Totte. Okay, så nu er hun kommet op på Totte. Så ja. Nu er hun lige gammel skridt. Den er der. Der. Og der. Agnes. Nu viser jeg en toast. Nå, så ja. Når du sidder og sparker, ikke? Og så sidder dine ben og sparker heroppe. Det rammer ham slet ikke. Du skal faktisk give dine ben her tilbage. Nej, det er derfor, jeg hjælper dig.
søge ham. Er du klar? Er du klar, synes du? Are you ready? Hvad hedder det? Må ikke også komme helt ud i hjørnerne. Og så... Ja, det der lysrøde, det er til LD1, tror jeg. Så hvis jeg kommer den første, tror jeg, så vinder jeg den. Så jeg prøver at gøre mit bedste. Sidder hun lidt skæv? Ja, sidder hun lidt. Jo. Melia? Nå. Det er lidt skidt pyt. Jeg tog en lang fisk. Jeg må tage en lang fisk. Har de sagt værsgo ud? Ja. Okay. Freja, skal du rydde? Den ser bare træt ud.
den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Skriv ned i kommentaren, hvis jeg skal lave flere videoer. Ja, vi ses.